der flere parallelsamfund, mere islamisering, voldsommere bandekrige og højere risiko for terror. For det andet, der er sket en forarmelse af det såkaldte udkants Danmark, for nu at sige det med en typisk ringeagtende glose. Og der er sket en centralisering af vigtige institutioner til de større byer, ikke mindst hovedstaden. Og for det tredje afgives der stadig mere magt til EU, en centralistisk institution, der er uden den folkelige legitimitet, som vi kender fra de nationale folkestyre. Internationale konventioner forhindrer folkevalgte politikere i at afvise asylansøgere og udvise kriminelle udlændinge.